Puh, er det mig? Eller har bare blevet helt vildt varmt? Jeg er ikke helt rest for tiden. Min læge siger, at det er fordi, der er nogen, der piller ved min atmosfære. Det er den cirkel, der ligger rundt om mig og sørger for, at jeg har den temperatur, jeg skal have, for at I kan bo her. Min atmosfære er fyldt med drivhusgasser, som for eksempel CO2. Og den fungerer på samme måde som glasset i et drivhus. Det kaldes den naturlige drivhuseffekt og et ret smart klimasystem. Uden den vil have blive meget koldt, og jeg vil ende som en stor snebold. Men problemet er, at mennesker og dyr de seneste mange år har udledt for meget CO2, så glasene i drivhuset bliver for tykke, og så bliver jeg for varmt, fordi jeg kan ikke komme af med varmen igen. Det er det, der hedder den menneskeskabte drivhuseffekt. For at blive rask igen, så skal jeg undgå, at der kommer alt for meget CO2 ud i min atmosfære. Lægen siger, at det vil hjælpe, hvis jeg får menneskene til at udlede mindre mængder af drivhusgasser. Så skal vi ikke prøve på det.